Holder du slet ikke dit spray? Holder du den bare inde, eller bruger du slet ikke nu, som den er? Og prøv lige at læse den. Vi har become et eller andet hvad? Er det fordi man har hvad? Har du også fået det eller hvad? Hvad er det så for øvrigt? Overhovedet ikke. Ej, det er heller ikke så slemt på raids. Det er meget nemmere, men man kan godt vinde. Men jeg regner med, at måske køber, jeg overvejer, jeg har faktisk $5, men i sommerferien, så skal jeg spille noget CSGO, har jeg besluttet mig for. Og vi var lige $5, så kommer op i rank. Der er den her helt sikkert med hacker, der har bare opskilt på, så har jeg bare fuldt af FOV, det var flap, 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 flap. Jeg har den bare på max, så den skyder hele vejen rundt om mig. 180 FOV. Sådan noget med noget. Så er det egentlig bare løb, så bodyhoppede jeg bare så fucking høj DP, så jeg bare tænkte, at jeg var mega høj DP, det er derfor jeg gør det. Hvad? Nej. Jeg var bare helt rolig. Hvor meget fik du ud af det? Nej vel. Hvor er den sidste pæl her? Hvor mange pæle er der man kan kapre? Bare lige for at vise, vi er noget, jo. Vi kunne bare lave vores eget gang. Ja, der kan du godt lide det her gang. For en ekstra bøde. Først er 1000, og 1000 mere for at køre på fortoget. Ej, på filmen! Græsæler. Det er 3000. Den her bil er svær at købe. Kør. Jeg har ikke prøvet det. Nej, tak. Overhovedet ikke. Nej, må jeg ikke stille her. Hej, højs. Jeg har det videoklip, du lige skal se.